leegje, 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 één, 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 één. Bolt, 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 via, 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 via. Pu, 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 club, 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 club. Win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 hej. Leegje, leegje, één, één, bolt, bolt, weer, weer. Pu, pu, club, club, win, win, ifra, ifra. Godt, godt, hej, hej, her, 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 her. Wadden, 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 wadden. Ja, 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 ja.
Indføre. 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 Lade. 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 Pæn. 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 Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Her. Her. Vodden. Vodden. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. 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 Takke. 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 Til. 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 Op. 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 Warm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Velkommen.
Bror. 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 Kontroller. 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 Se. Se. Takke. Takke. Til. Til. Op. Op. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. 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 Komme. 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 Undskyldning. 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 Tå. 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 Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Klasse. Klasse. Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Tå.
Tro. Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Og. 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 Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed.
Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ing. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ing. Ing. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. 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 Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over.
Over. Over. Over. Mening. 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 Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. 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 Ild. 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 Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Frivillig.
Fantastiske. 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 Række. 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 Glide. Glide. Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. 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 Viske. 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 Stadig. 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 Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet.
Aktivitet. Information. Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. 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 Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller.
Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. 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 Engel. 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 Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel. Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 T-shirt. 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 Størrelse.
Størrelse. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. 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 Plast. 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 Genbrug. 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 Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. T-shirt. T-shirt. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Direktør. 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 Programmør. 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 Jurist. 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 Præsident. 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 Indkøbscenter. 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 Klik. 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 Klik.
Skal. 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 Grine. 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 Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. Direktør. Programmør. Programmør. Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Indkøbscenter. Indkøbscenter. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. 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 Løbetur. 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 Sæbe. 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 Kage. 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 Kaste. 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 Skrig. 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 Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 HR. HR. Løbetur. Løbetur. Sæbe. Sæbe. Kage.
kage, kaste, kaste, skrig, skrig, støj, støj. Gud. Gud. Flittig. Flittig. Vær. Vær. Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. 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 Banan. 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 Modig. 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 Dygtig. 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 Heldig. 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 Tør. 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 Tone. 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 Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende. Blæsende. Banan. Banan. Modig. Modig. Dygtig. Dygtig. Heldig. Heldig. Tør. Tør. Tone. Tone. Snedækket. Snedækket.
snedækket, snedækket, solrig, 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 solrig. Rejse, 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 hurtig, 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 hurtig. Snemand, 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 snemand. Temperatur, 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 temperatur. Blive, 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 blive. Tro på, tro på, tro på, tro på. Kalender, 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 kalender. Cyklus, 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 cyklus. Snedækket, snedækket, solrig, solrig, rejse, rejse, hurtig, hurtig. Snemand, snemand. Temperatur, temperatur. Blive, blive. Tro på, tro på. Kalender, kalender, cyklus, cyklus, ærlig, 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 ærlig. Suppe, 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 suppe. Tjener, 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 tjener. Klassisk, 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 klassisk. Solskin,
solskin, solskin, solskin, held, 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 held. Løber, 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 løber. Regnfuld, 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 regnfuld. Fabel, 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 fabel. Dejlig, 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 dejlig. Ærlig, ærlig, suppe, suppe, tjener, tjener, klassisk, klassisk. Solskin, solskin, held, held, løber, løber, regnfuld, regnfuld. Fabel, fabel, dejlig, dejlig, født, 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 født. 13, 13, 13, 13. Trække på, trække på, trække på, trække på. Schnee, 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 Schnee. Besked, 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 besked. Måne, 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 måne. Farligt, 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 farligt. Ferie, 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 ferie.
Ris. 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 Inviter. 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 Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. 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 Som. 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 Vælge. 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 Holde. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Bi. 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 Hen. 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 Indsamle. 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 Æg. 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 Foder. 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 Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde.
Holde. Skynde sig. Skynde sig. Han. Han. Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. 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 Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyset. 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 Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Mailing. Mailing. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyset. Lyset. Mørk. Mørk.
mørk, mørk, stå på ski, stå på ski, stå på ski, stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rejtange. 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 Grav. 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 Kalkun. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Majs. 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 Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder. Rejtange. Rejtange. Grav. Grav. Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. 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 Blok. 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 Lægge. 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 Bygge. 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 Brun.
brun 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 klar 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 net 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 berømt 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 venstre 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 lige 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 honning honning blok blok lægge lægge bygge bygge brun brun klar klar net net berømt berømt venstre venstre lige lige kontor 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 stolpe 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 i løbet af i løbet af i løbet af i løbet af væk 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 langt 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 i nærheden i nærheden i nærheden i nærheden rund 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 antyder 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 antyder
mens, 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 sende, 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 sende. Kontor, kontor, stolpe, stolpe, i løbet af, i løbet af, væk, væk. Langt, langt, i nærheden, i nærheden, rund, rund, antyder, antyder. Mens, mens, sende, sende, imponere, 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 imponere. Postkort, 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 jernbane, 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 jernbane. At vise, at vise, at vise, at vise, gade, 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 gade. Følge, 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 allerede, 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 allerede. Passer, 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 passer. Eksamen, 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 eksamen. Hårdt, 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 hårdt. Imponere, imponere. Postkort, postkort. Jernbane, jernbane. At vise,
At vise. Gade. Gade. Følge. Følge. Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 Fordi. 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 Asien. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Indiske. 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 Historisk. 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 Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. Rut. Fordi. Fordi. Asien. Asien. Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Post. Post.
Post. Post. Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Svigte. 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 Brug for.
Brug for. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. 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 Plads. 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 Stærk. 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 Gul. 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 Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun. Svigte. Svigte. Brug for. Brug for. Bestille. Bestille. Butik. Butik. Plads. Plads. Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. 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 Fly. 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 Udenlandsk. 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 Lilje. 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 Marked. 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 Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. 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 Mestre.
Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Lille. Lille. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. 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 Fangst. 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 Øer. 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 Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt.
Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Billig. Billig. Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel.
Himmel. Himmel. Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Tur. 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 Siden. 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 Ben. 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 Sæt. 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 Sætte. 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 Skubbe. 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 Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. Tur. Siden. Siden. Ben. Ben. Sæt. Sæt. Sætte. Sætte. Skubbe. Skubbe. Teleskop. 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 Ned. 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 Legetøj. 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 Jorden. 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 Blå.
blå, blå, blå. Udenfor, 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 udenfor. Romskib, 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 romskib. Mærkelig, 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 mærkelig. Blød, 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 blød. Sky, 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 sky. Teleskop, teleskop. Ned, ned. Legetøj, legetøj. Jorden, jorden. Blå, blå. Udenfor, udenfor. Romskib, romskib. Mærkelig, mærkelig. Blød, blød. Sky, sky. Skade, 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 skade. Internetside, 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 internetside. Procent, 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 procent. Lys, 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 lys. Hvid, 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 hvid. Hoppe, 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 hoppe. Ein, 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 ein. Jord, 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 jord.
Særlig. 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 Glinte. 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 Skade. Skade. Internetside. Internetside. Procent. Procent. Lys. Lys. Hvid. Hvid. Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. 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 Andet. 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 Cirkel. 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 Tegneserie. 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 Skjule. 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 Klippe. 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 Saks. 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 Søge. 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 Tikke. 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 Betyd. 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 Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Tegneserie.
Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. Klippe. Saks. Saks. Søge. Søge. Tikke. Tikke. Betyd. Betyd. Pas. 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 Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Løbende. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Favorit. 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 Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber. Feber. Medicin. Medicin. Bestyrelse. Bestyrelse. Løbende. Løbende. Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. Karakter.
Karakter. Karakter. Klipning. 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 Markør. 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 Maskot. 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 Opmuntre. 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 Begivenhed. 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 Ryste. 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 Kone. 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 Henad. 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 Vigtig. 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 Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. Markør. Maskot. Maskot. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk.
Elektrisk. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. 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 Se. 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 Faktum. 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 Søvnig. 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 Vej. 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 Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. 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 Chauffør. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Fuld.
ægte, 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 ægte. Tandlæge, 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 tandlæge. Trafik, trafik. Chauffør, chauffør. Køretøj, køretøj. Få, få. Dråbe, dråbe. Røg, røg. Hel, hel. Fuld, fuld. Ægte, ægte. Tandlæge, tandlæge. Tre, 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 tre. Plakat, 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 plakat. Stof, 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 stof. Høre, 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 høre. Rådgive, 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 rådgive. Prøve, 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 prøve. Fraværende, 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 fraværende. Hals, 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 hals. Tandpine, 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 tandpine. Tre, tre. Plakat, plakat. Stof, stof. Høre,
Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve. Fraværende. Fraværende. Hals. Hals. Tandpine. Tandpine.